Hun kan sige noget. Så vidt jeg er orienteret, det akustiske instrument, der simpelthen har den højeste lyd. Og det betyder også, at for eksempel trækband, hvor der er flere sækpiber sammen, at der bruger de fleste høreværn til, af hensyn til de høje lyde. Men ellers er det et forholdsvis enkelt instrument, meget nemt. Der har kun 9 toner, og det er selvfølgelig mange, der siger, 9 toner, det lyder ikke rigtig noget af noget. Men, som en af mine venner siger, det er 8 toner mere end dem, der taler jysk. Per begyndte med noget musik fra 1969. Jeg er begået et skridt videre op til 70, og jeg vil gætte på, at de fleste her kan huske et band, der hedder The Beatles, der faktisk blev opløst i 1970. Det betød, at Paul McCartney, der var en af de bærende kræfter i bandet, han fik en depression, og sammen med sin daværende, nu afdøde kone Linda, købte han en farm i Skotland på en halvø, der hedder Kintyre. Det vestligste punkt på den halvø Kintyre hedder Mull of Kintyre, og det skrev han en melodi om, som jeg nu forsøger med at få ud af det her.